I Tvis bliver der bakket op om de årlige tilbagevendte begivenheder. Også selvom vejret måske ikke altid arter sig helt, som man kunne ønske det. Sankt Hans bliver fejret med fælles spisning og bål ved FDF'ernes klubhus Knuden. At Tvis i høj grad er en sportsby, ses ved den årlige byfest, der i Tvis hedder Spil Sammen Ugen. På overløbet trækker rigtig mange børn og voksne af huse. Her kan du løbe enten 3, 6 eller 9 kilometer. Selvom vi ingen Alpe d'Huez har i området, trækker Tour de Tvis mange mennesker fra byen og omegnen til. Lokale motionister i alle aldre og trænede ryttere tager en tur i nabolaget. Skudt i gang af det pågældende års æresborgere. Sidst på året skal byens juletræ tændes. Et arrangement, der er godt besøgt hvert år, sne eller ej. Og når der er så mange børn, der skal have godteposer, at julemanden ikke selv kan overkomme det, så får han hjælp af postbuddet.